Hej Inge. Hej. 50 år? Ja, tak. De unge vil være chef. En undersøgelse lavet af ledernes hovedorganisation viser, at 4 ud af 5 unge har lyst til at blive ledere. Der var 10 stykker. Tak skal du have. En af dem er 20-årige Louise Kollerup. Snart starter hun i sit første lederjob som serviceleder i Føtex. Jeg har altid godt kunne lide at udvikle folk. Altid godt kunne lide at have en fornemmelse af, at man kunne hjælpe folk på en eller anden god måde. For mig er lederuddannelsen en god vej inden for alt, hvad der hedder uddannelse. Louise Kollerup er langt fra den eneste, der stræber efter et lederjob. Gita Cargo Carlsen er 25 år og fuld af lederambitioner. Så snart jurastudiet er overstået, skal hendes første job være i en virksomhed, der hurtigt kan gøre hendes lederdrømme til virkelighed. Det er vigtigt for mig, fordi det ligger godt til mine personlige egenskaber. Det at være konfliktløsende og være med til at skabe resultater, det er det, som driver mig. Det er det, som gør, at jeg starter projekter op, og at jeg lægger en indsats, som måske også rækker ud over det, jeg får penge for. 200. Unge mennesker er i dag meget bevidste om indholdet af deres job. Derfor er titlen som leder langt fra nok. Virksomheden, de arbejder for, skal også have de rette værdier. Det, de lægger vægt på, det er både det nære og det mere overordnede i virksomheden. Og det, der betyder meget, og det er det, jeg mener med det nære, det er de udfordringer, det ansvar, der er i det konkrete job. De vil simpelthen have et spændende job. Men på toppen af det, der har de også nogle forventninger til selve virksomheden. Især de værdier, den har, den ledelsesstil, den har, og i stigende grad, det er i hvert fald noget, de siger, også den ansvarlighed, som virksomheden repræsenterer. Altså hvis man kigger på, hvad unge mennesker sigter efter på en arbejdsplads, så er personlig udvikling jo helt klart en af de store, der rammer højt ind på hitlisten. Og jeg tror, at man nok forveksler eller sammenligner de to ting, at man siger, at hvis jeg bliver leder, så får jeg automatisk den her personlige udvikling. Jeg tror også, at vi i meget højere grad vil se det her skifte fra det meste til det bedste. Altså at succes i mit liv i 90'erne, det var for meget. Det var det her med at tjene en masse penge og få stort hus og en stor fed hest og en stor diamantring og et visitkort og rejse meget rundt i verden og bruge mange timer på mit arbejde. Og i virkeligheden, så vil vi meget hellere over at have det bedste. Altså det bedste liv, den bedste kone, den bedste mand, det bedste arbejde, den bedste chef, de bedste børn, bedste mad, bedste rejse, bedste bøger. Problemet det er bare det her med, hvad er så det? Og det betyder, at man i meget højere grad skal vende sig til at tage personligt ansvar for sit eget liv og for sin karriere og for det gode liv i det hele taget. Men på vejen til lederjobbet gælder det om at huske at holde benene på jorden. Jeg er meget nervøs for, at jeg ikke kan holde fast i mine faglige interesser. Altså, jeg er jo ikke bare projektorienteret, jeg er jo også snart jurist, og jeg er glad for juraen, og den interesserer mig meget. Så det skal jeg helt sikkert holde fast i, og huske mig selv på, at det også var juraen, jeg valgte mit studie på. Det er Louise fra Kundeservice. Stine, så tid til pause. De kommende ledere er målrettede, de er fokuserede, og de er ambitiøse. Jeg kunne godt tænke mig nu, hvor jeg skal til at være serviceleder, lære alt, hvad der hedder personalerekruttering, og derefter prøve at komme ind i afdelingen for at opleve, hvordan de håndterer det inde i forretningen. Hvordan de håndterer stress, og hvordan de får hverdagen til at fungere. Hvor derefter jeg godt kunne tænke mig at komme op, sætte en fod indenfor ved HR-afdelingen, blive HR-konsulent. Kundeservice.